velkommen til Pædagog Guitar. Mit navn er Mads, og i dag skal vi kigge på Lucas Graham-hittet Seven Years. Seven Years er måske ikke et begyndernummer, men det er alligevel ret simpelt. Akkordrundgangen, som kun består af en 4-5 akkorder, den kan man spille stort set igennem hele sangen. Lad os starte med lige at kigge på akkorderne på tavlen. Vi starter lige med en simpel udgave. Her spiller vi på alle fjerdedelene, altså 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. D-akkorden kommer altså først på 4 slaget. Det kommer til at lyde sådan her. 3, 4, 1, 2, 3. Husk, at hvis du skal spille sammen med originalen, så skal du have en capo i tredje bånd. Nu skifter vi lige C-akkorden ud med en C-maj, eller en C-maj 7, som akkorden også hedder. Den ser ud næsten ligesom en C-akkord, man skal bare lige løfte pegefingeren. Den sidste lille detalje, vi mangler at have med, det er, at på to og, altså lige inden G-akkorden, skal der være en D-akkord med F-kryds som bastone. Den er lidt svær, og specielt fordi det er et ret hurtigt skift. Man kan selvfølgelig nøjes med kun at spille bastonen, som man siger. Nu kommer hele rundgangen til at lyde sådan her. 3, 4, 1, 2 og 3. Nu mangler vi bare klokkespillet, som jeg har skrevet ned på tablatur. Du kan også finde et link til tablaturet i beskrivelsen nedenfor. Hvis du er rigtig flittig, kan du sætte akkorder og melodi sammen, ligesom jeg gjorde i introen. God fornøjelse, og husk som altid at trykke på like-knappen. Tak fordi du kiggede med.